video vil vi vise de 6 elementer fra spilhjulet og total. Bold, den er rigtig, rigtig vigtig, når man skal spille totalhåndbold, og vi vil nu vise 3 boldtyper. Den første håndbold, vi viser, det er en minibold, som er lavet af læder, og det er en meget, meget typisk bold at spille med. Det er dog en bold, vi ikke vil anbefale, da den er svær at holde om for små hænder, og ikke er ret udviklende. Til gengæld vil vi hellere anbefale en anden bold. Det er den grønne her. Det er en mini softball, som er rigtig god. Den kan drible. Den er lidt nemmere at holde om. Den gør ikke så ondt at få ind på sig, og er et rigtig godt redskab, hvis man skal spille totalhåndbold. Den bold, vi vil anbefale allermest, det er streethåndbolden. Den kan man ikke drible særlig godt med. Til gengæld så kan den klemme sammen, og den er rigtig nem at kontrollere for både erfarne og uerfarne. Banen til totalhåndbold er ikke nødvendigvis defineret. Vi har brugt den her redskabssal, og det er typisk det, man kan komme ud for, når man kommer ud som folkeskolelærer for eksempel. Det vi har gjort, det er simpelthen bare, at vi har taget de rekvisitter, vi havde til rådighed, og anvendt dem her. Vi har brugt kejler. Optimalt set er det bedst, hvis man kan bruge tape, så man kan lave en decideret optegnet streg. Men ellers så er det bare at bruge, hvad der er til rådighed i salen. I stedet for at være dommer, så handler det faktisk om at være vejleder. I det her tilfælde, der er man på en fløjte. Du kan sige, hvad der er galt, og så få spilleren til at tage de rigtige antal skridt. I det her tilfælde, tage 3 skridt. Nu vil vi fortælle lidt om målene, og i totalhåndbold plejer man at spille minimål, som er 240 x 160 cm. Vi har valgt at bruge måtter, det er det man har ude i skolen, og man kan også bruge malertape på en bar væg. Man kan også bruge nogle større måtter. Det er sådan set kun fantasien, der sætter grænser. Det her det er langt fra en rigtig håndboldbane, men den minder meget om det. I totalhåndbold er det vigtigt, at vi har en masse håndboldrelaterede bevægelser. Det er kun fantasien, der sætter grænser.